I Matador-spillet findes der et prøv lykkenkort, som hedder I anledning af dronningens fødselsdag. Og her i programmet så er vi i anledning af dronningens 70-års fødselsdag rykket direkte på Moesgaard Museum og har indkasseret Bob Dylan, da vi passerede Aarhus Teater. Moesgaard fejrer dronningens livslange interesse for arkæologi og lader dronningen selv vise rundt. På Moesgaard Museum kan man, hvis man træder indenfor, høre denne genkendelige stemme fortælle. Som 12-årig fik jeg lov til at tilbringe en eftermiddag i Ilorp, hvor de gravede det store våbenofferfund. Det var nok første gang, jeg egentlig fik lov til at være med, hvor der blev gravet, men jeg var ikke med på udgravningen, det kan jeg ikke forstå. Jeg tilbragte en eftermiddag vidunderligt med mudder op og, i gummistøvler og masser af sjerpende vand. Sådan beskriver dronning Margrethe sit første besøg på en arkeologisk udgravning. Hun har siden været med på et utal af udgravninger i ind- og udland, først som aktiv arkeolog, siden som besøgende. Under et besøg på Bornholm i 1986 overværer dronningen, at guldguber kommer til syne, efterhånden som den opgravede jord bliver filtreret. Dengang, da de fandt guldguberne, der var jeg op og se, hvor de slog jorden gennem sol, og guldguberne kom frem. De ville bare blive ved med at komme frem. Det var fuldkommen vildt. Man har også muligheden for at studere en fuldkommen eksamensopgave fra Aarhus Universitet anno 1961. Gunnar Wille, blev du glad for at gå på opdagelse i Danmarks arkeologiske undergrundskonsortium ved hendes majestæt dronningen? Jeg synes, det er en perle. Jeg synes, det er en vidunderlig lille udstilling, og jeg synes, hun er fantastisk at være i selskab med. Man går med hende i øret og går rundt i det her meget, meget smukke, grå rum med nogle okseblodsfarvede montre, som Kronhammer har lavet. Og han har indrettet hele rummet. Det er et lille kunstværk, som de her billeder slet ikke rigtig giver fornemmelse af. Lyden i det rummet, det er et skønt rum. Maja Albana, var det dronningen, som kunne få dig interesseret i flintøkser og guldgubber? Altså hun kunne få mig interesseret i sig selv. Jeg synes, hun er en fantastisk engageret, begejstret fortæller. Jeg synes, det virkelig addede til udstillingen, at hun var i mine ører. Men jeg synes, det var mystisk, at når nu man har så begejstret en fortælling, at udstillingen så på en eller anden måde ikke gør noget ud af at være lidt mere begejstret for at være en udstilling. Fordi for mig var det sådan en lidt knastør oplevelse med knastør på at gå rundt og se noget hængt op, og så noget i nogle montre, og så skulle jeg stille mig en dækligt at kigge på det. Og jeg synes, karakteren i hendes fortællerstemme, det stræd bare mod hinanden på en eller anden måde. Nu må jeg er nødt til at spørge, hvad havde du forestillet mig? Skulle der stå røgser i indgangen? Det ved jeg sgu da ikke. Skulle det hele have været en stor vandpyt og mudret til? Kunne man ikke arbejde tredimensionelt med rummene, sådan at altså, gestaltede rummene på en eller anden måde, så man fik lov til at opleve, hvad hun har oplevet, når hun har været på de her steder? Fordi hendes begejstring hang ikke så godt sammen med udstillingen. Okay, jeg skal gå over i det andet udstilling og se. Lad mig høre en gang. Altså, hvad er vi ude i her? Er det en knastør udstilling, eller kan dronningen gøre det for dig? Det er et godt spørgsmål, men hvad hedder det? Jeg synes, at den sætter sig mellem to stole, fordi at, hvad hedder det? Jeg er vildt interesseret i oldtiden, og jeg tager en gang næsten hvert halve år ind og ser den der skide oldtidsudstilling, der er inde på Nationalmuseet, fordi jeg synes, det er rockerspændende, ikke? Og sagen er lidt, at alle de her cases, hun viser frem, om det er et jægerfolk fra 14.000 år siden eller videre, dem er jeg faktisk vildt interesseret i. Men hvis jeg kommer for det, så er der bare kun en planche og en enkelt genstand. Og der står jeg sådan lidt, jeg vil gerne have haft noget mere. Og selve det med dronningen, jeg synes, hun er vildt sympatisk og engagerende og engageret, men det er ikke rigtig det, der driver det for mig, fordi at men hør nu her, okay, det. Altså, det er vildt sympatisk og fint. Altså, de har jo simpelthen det problem på Moesgaard, at de jo alle sammen fagarkeologer, og fagarkeologer vil typisk set vælge, hvis de finder 6 flintøkser i en udgravning, så vil de udstille samtlige 6. Ja. Og det har de bare erfaring for, at altså, nu er du åbenbart særligt interesseret, men de har erfaring for, at andre synes, at mangler der ikke ligesom noget. Og derfor udnytter de selvfølgelig, at dronningen kan vise os rundt, og det er dronningens fokus. Ja, nu synes jeg, det handler om dronningen, det her. Det er jo hendes historie. Det er jo hendes historie. Og hende, hvordan hun oplever det, at komme ind i det her. Jamen, jeg skyndte mig igennem det, og så kom hen til det. Jeg var der en hel time og kiggede og hørte. Jeg synes, modsat jer to, synes jeg, at den der enkelhed, at der kun er en lille underlig gulddut, som man kan stå og studere, det synes jeg. Og den er jo stort set ikke meget større end ører. Nej, og man er helt af de der små gubber, hun snakker om. Jeg var meget fascineret, og jeg synes, udstillingen gjorde det, den skulle. Så skal man gå over ved siden af,
Ja, fuldstændig. Og opleve Gravballemanden helt vulgært i et stort mausoleum med mærkelig vulgær musik og fuglekvider. Og den har alt det der, du snakker om. Og så også, jeg elsker jo også Nationalmuseet og 200 stenøkser. Jeg er helt syg. Det kan man altså også godt se på Moskva Museum. Det har jo hele deres faste samling. Og den synes jeg, man skal besøge, når man er der. Man skal men du siger, den gør, hvad den skulle. Jeg forstår ikke helt, hvad det er, den skal. Det er jo en gave til dronningen. Jamen, det er det, jeg mener. Ja. Det forstår jeg godt. Det er også en gave til os. Nej, men sådan som jeg læser det, så er det det der med, at de har haft et samarbejde på Moskva med dronningen, og det ærer man, og det tager jeg hatten af, for det er også derfor, jeg er ikke sådan vred eller sur eller noget, for mig tænker jeg bare, nå ho, jamen jeg vil, det var måske ikke det, der var, altså det, hvad dronningen... Du vil hellere sige ægte pigen au naturel, faktisk. Nej, og så vil jeg også gerne høre dronningens historie, men det vil jeg måske hellere høre et radioprogram. Eller jeg vil hellere have den her billede af dronningen end hendes billeder. Nå, okay. Ja, okay, den er med på. Man kan faktisk få dronningens interview med Frans Howitz, hvor hun udtaler sig som amatør-arkeolog. Det kan man købe på DVD, det kan man også købe på Moesgaard. Udstillingen varer hele sommeren frem til 29. august og rejser derefter til Nationalmuseet i København.